Jeg vil nu lave en kort anmeldelse af det designspil, som mig og Laura lavede. Det vi ser her er den overordnede spilleplade. Vi kan se, at du i princippet som en i al enkelhed skal dreje rundt på en cirkel, mens du slår med en terning, og så kan du så se nogle søjler over, hvilket jeg vil komme ind på lige om lidt. Der er 4 forskellige kategorier, da det er, vi kun har haft om de 4 stilperioder ud af de 6 mulige. Spillepladen er meget flot, den er meget enkel, men man kunne lægge nogle farver på, og eventuelt til næste gang slippe for de kanter, der er i siderne, da man kan se, at de ikke bliver brugt. Det gør, at spillet er meget, selve spillepladen er meget offensiv, den føles ikke så venlig. Det er en ting, de kunne gøre bedre. Det vi ser her, det er spillepladens brikker. De er rigtig flotte. De fik ved et uheld lige manglet en. 3D-printeren er rigtig langsom. Det kan vi ikke gøre for. Men de 3 spillepladebrikker, der er rigtig flotte. De er lavet som engle, så man ved, at de har haft noget inspiration. Det vi ser her er reglerne. De er meget lette at forstå, det er meget lige til. Du skal vinde 6 søjler for at vinde spillet. Du kører rundt på pladen, svarer på spørgsmålene. Meget enkelt, og det er også meget tilfredsstillende, at det er meget nemt at komme i gang med. Det vi ser her er spørgsmålene. Der var et problem. De er meget svære at svare på, da der ikke er nogen valgmuligheder. Du skal i princippet bare svare på spørgsmålet, og tage det sådan lidt på gefyl. Du har ikke nogen sans for timing, du har ikke nogen sans for hvad du rent faktisk skal svare. Det er alt sammen inde i din hjerne. Selvfølgelig har vi lært om det, men man kan godt have en lille bitte mulighed for at gætte derfra. Det her, det er så det overordnede spil. Spillet er meget fint sat op. Den måde, som det er blevet lavet på, den måde, det er konstrueret på. Jeg er fuldt tilfreds med selve spillet. Bare selvfølgelig de der små mekanismer med kanterne og spørgsmålene. Ellers så er det et meget fint spil. Overordnet set, så er der kun en anden lille fejl. De kunne eventuelt gøre det mere farverigt. Der er måske, og det ved jeg der er, en grund til hvorfor de har gjort det hvidt. Det har jeg selvfølgelig ikke fået at vide. Men da det er meget hvidt, så kan det godt virke meget kedeligt, og det kan godt virke meget tomt. Hvis der er noget man hader, så er det noget af tomt. Spil plejer at være farverigt, fordi det er sjovt, og det skal skabe glæde, fest og ballade. Dette, ikke så meget. Men som sagt, vi har været under tidspres. Det har været en periode, hvor vi har lavet det over 3 måneder. Jeg bebrejder ingen for, hvad det er, de ikke har nået. Jeg vil give det her spil 2 søjler ud af 6. Ikke fordi spillet er dårligt. Jeg nåede bare ikke at få flere.